Nu har jeg prøvet at sætte en ny rekord i at spise hele den her kage og samt skære den nu også, og så spise den på 2 minutter, bare lige lynhurtigt. Det er jo sjovt, fordi det er faktisk også meget kage på 1 minut. Men nu prøver vi. Prøv at tage rekorden. Er I klar? 3, 2, 1, go! I'm so